Ah, hvorfor må jeg ikke få min egen hund? Vi får det vores, Inge. Men ikke før vi er hjemme igen. Hvad slags hund kunne du tænke dig? Sådan en, der følger mig overalt. Nå. Sådan en. Uha. Det bliver skam ikke nemt. Det skal vi nok finde ud af. Søde pige.